Nu er der endelig kommet gennembrud i sagen om de farlige Peugeoter. Det fandt jeg ud af i morges, fordi Martin, som jeg fortalte om i den sidste historie, har fået en mail fra Motorstyrelsen, hvor der står: på grund af forsinkelser i reservedel anbefaler vi, at du midlertidigt undlader at anvende din bil. Og det er naturligvis en skærpelse af det brev, som folk modtog den 17. december, hvor Peugeot sådan set bare skriver: du bedes omgående kontakte dit autoriserede værksted, så I sammen kan aftale tid til reparation af din bil. Men der er endnu ikke udstedt et decideret kørselsforbud. Og det fortæller importøren faktisk også mig, da jeg fortalte med dem for en times tid siden. Nu skal du høre, for lige jeg skal helt ind til benet. Der er ikke blevet udstedt et kørselsforbud. Men det er jo faktisk ansvarspådragende at køre i bilen. Og hvem har ansvaret nu, hvis ejerne kører i bilen alligevel og kører galt? Og det er jo lige præcis derfor, at jeg undrer mig over, at der ikke er udstedt et kørselsforbud. Især fordi der er kørselsforbud på de biler, der står ude hos forhandlerne. De må ikke køre, før de er blevet repareret. Men det må bilerne på vejen godt. Ifølge importøren har Sikkerhedsstyrelsen dog godkendt importørens procedure. Vi har hele tiden haft en tæt dialog med Sikkerhedsstyrelsen. De har været inddraget i vores proces fra starten. Vi har skrevet til dem: har I nogen vejledning til, om vi skal agere anderledes? Det har de ikke haft. Vi har lige præcis modtaget en blåstempling af vores actions. Så Sikkerhedsstyrelsen ved, hvad vi har foretaget os. De er blevet underrettet. Det mærkelige er dog, at importøren på trods af blåstemplingen alligevel har valgt at sende et brev ud med skærpede instrukser i forhold til det første brev. Og det havde importøren jo ikke behøvet at gøre, hvis instrukserne i det første brev fra den 17. december havde været i orden. Så der er stadigvæk noget, der halter i sagen. Men indtil videre, så synes jeg faktisk, at jeg er nået ret langt, og vi har fået en slags reaktion fra importøren. Og den slags sker altså ikke, medmindre man laver hardcore journalistik, som de slår sig på. Det skal jo gøre ondt på dem derude, for at de reagerer. Og det er jo derfor, jeg laver den her kanal. Den her sag er selvfølgelig ikke afsluttet endnu. Der er stadigvæk spørgsmål, der skal besvares. Og så lige en kommentar, fordi folk spørger: hvor er FDM? Hvor er myndighederne? Lad os starte med myndighederne. Dem har jeg haft fat på, og dem er jeg i dialog med. Og jeg har også søgt om aktindsigt i sagen. Og så bliver jeg spurgt om FDM. Hvor er de? Og så må jeg bare sige: jeg aner det ikke. Der står ikke noget på deres hjemmeside om denne her sag. Og til de importører, der håber lidt på, at jeg er ved at løbe tør for historier, så må jeg bare sige: det vælter med dem. Og på søndag, der bringer jeg en historie om Jaguar I-Pace-bilerne, som er i risiko for at gå i brand på grund af en defekt på batterierne. Importøren lader nærmest som ingenting og kommer slet ikke egnet til hjælp. Og til allersidst: jeg kan ikke tjene penge på denne her del af kanalen, fordi at mine samarbejdspartnere ikke synes, det er sjovt at være med, hvor det gør en lille smule ondt på deres kunder. I sagen om Bjarne Nielsen, der kontaktede Bjarne Nielsen 2 af mine kunder for at fortælle dem, at de måske synes, det var en god idé, at mine samarbejdspartnere valgte ikke at samarbejde med mig. Så Bjarne Nielsen har altså sagt til mine kunder: måske I skulle lade være med at samarbejde med Anders Berner, fordi han generer os. Og det gør selvfølgelig, at jeg har svært ved at finde samarbejdspartnere til denne her del af kanalen, som ikke handler om biltest. Så jeg skal finde ud af, hvordan jeg tjener penge på det. Det kan for eksempel være via donationer eller via abonnementer. Det skal jeg lige have fundet ud af. Der er noget med nogle tilladelser og ting og sager, man skal have. Indtil videre, tak fordi I så med. Jeg er super taknemmelig for, at I ser med. Uden jer var der ikke en kanal.